Trænger dine trægulve til en opfriskende behandling? Eller ønsker du helt nye gulve? Så lad os hjælpe dig. Vi tilbyder alt inden for professionel gulvafslibning og efterbehandling af trægulve, lægning af epoxygulve og mikrocement. Med mange års erfaring og en god portion perfektionisme, udfører vi vores arbejde i den højeste kvalitet, så du får et pænt og fint resultat, du kan glæde dig over mange år frem. Kontakt os i dag for et uforpligtende tilbud.